filmen så vi et klip fra Tron Legacy fra 2010, hvor de har et fremtidskøretøj, der er indkapslet i en stav. I næste video vil I se et hoverboard, som egentlig bare er et lille snowboard, der svæver over jorden ved hjælp af magneter, som frastøder jordens magnetfelt. I det næste klip skal vi se en fremtidsbil for filmen iRobot, som har autopilot og stemmestyring, og det vil gøre hele rejsen meget nemmere. Ja, det I så i videoen før, det var et fænomen, der kaldes warp drive, eller warp jump, der bliver brugt i film som Star Trek og Star Wars, hvor man krummer rummet foran en, så man kan rejse med en fart højere end lysets hastighed. Det er en måde at transportere sig på, som er ret usandsynlig for vores tid, vi er i lige nu, men noget, som virkelig kunne være en metode at møde nye livsformer på, hvor man kan rejse med en enorm stor fart.